Læg den på plads. Absalon. Ja? Nachtid kan lige straks være her. Allerede? Ja, skibet er lige kommet. Jeg kommer med det samme. Har du nøglen til loftskammeren? Ja. Må jeg få den? Her i præstegården. Er det mig, der bærer nøglerne? Jeg er der Absalons hustru. Ja, men jeg er hans mor. Det er ikke let for gammel ryg at vende sig til ny sele. Heller ikke let for ung hustru at komme til et gammelt hus. Du er for hård ved hende. Jeg vil, at hun skal blive der en god hustru. Det er hun jo. Da din første hustru levede. Ja, men hun lever nu engang ikke mere. Nej, det gør hun ikke. Men jeres søn lever. Og hvad så? Og nu kommer han hjem. Ja. Hjem til en ny mor. Mm. Der er flere år yngre end han selv. Ja, hvad gør så det? Hvad det gør? Ja, jeg synes, det er skamløst. Nu går jeg ud og møder Martin.